har jo ikke fløjet helikopter jo. Det er interessant at se, om den kommer lige op, eller hvad? Jamen, den står ikke stabilt. Du skal være over den med det samme. Altså selv jamen, det bør den gøre. Faktisk. Du skal ikke forvente, at det er inden for 10-20 cm, en halv meter. Ja. Du skal nok selv være over den. Er du selv klar til at tage? Helst gerne have, at den løfter lige op, ikke? Jo. Det kan jeg se, det gør den ikke helt. Nej, den letter den bagenden. Ja. Så du skal allerede, inden du går op, så være klar til at kompensere, ikke? Eller, så det er dig, der styrer den, ikke? Drejer den rumpen også. Ja. Drej den på jorden, hvis du kan, eller hvad? Det kan du næsten ikke, måske. Så. Den gjorde vi også de første gang, vi lærte at hurre på hurrebanen. Hold i den højde er det fint, Dennis.